Dag alle sammen. I dag der skal jeg lave et saltkar. Jeg skal vise, hvordan man laver et saltkar. Og det gør vi, fordi vi har så meget træ i grunden. Vi skal godt udnytte det. Og i stedet for at gå og købe alle mulige ting, så gør vi det selv. Jeg skal bruge værktøj. Jeg skal bruge høreværn. Beskyttelsesbriller. På med det. Så går jeg i gang. Hvor svært kan det være? Så har jeg fået skåret klodsen ud. Den tager jeg lige det værste. Bruger øksen. God skarp økse. Pas nu på hænderne. Det kræver noget erfaring. Når det er gjort, så er det savens tur. Hvor langt skal vi saltkar være? Husk altid lange, seje træk. Det kan måske godt være lidt opstændigt, men når først man har prøvet det, så er det sgu ikke så svært. Så kommer turen til kniven. God skarp spejderkniv. For satan. Pas på, den kan være skarp. Så begynder snitarbejdet. Efter snitarbejdet, så hedder den stemmejern. Og der skal man virkelig passe på. Det er hårdt arbejde. Og det er her, man kan komme til skade. Så kommer det vigtigste. Efter man har fået klodsen ud og fået den udhulet, så skal den slibes. Vi starter selvfølgelig altid med den grovkornet. 80, 120, 180, 240, måske 540. Så bliver det smukt. Jeg slipper. Og vupti. Dejlig saltkar. Måske til svigermor, måske en gave til konen. Der er masser af muligheder. Hvor svært kan det være?